Der er nogen, der pusler, når de samler puslespil, men det gør jeg ikke. Jeg samler dem. Hvis jeg skulle sælge samlingen, så cirka 60.000 for dem alle sammen. Altså mine børn, de synes jo, jeg er skør. Men... Det største puslespil, jeg har samlet, det er 48.000 brikker. Så har jeg samlet et på 42 og et på 40.200 og et på 33.600 og et på 24.000. Jeg hedder Lise, og jeg samler på puslespil. Det store puslespil, det samler jeg på en plade med 6.000 i hver. Så blev det lagt på tre andre plader, og så blev det lagt ind under en seng, og så lå det der til at samle dem alle sammen. Og så samler vi det i et telt ude i haven. Ja, det er på 48.000. Det har jeg så ikke haft plads til nogen steder, så det har jeg fået lov at ligge i en forretning i Jyderup. Hej, hej. Vi går lige i kælderen. Altså, når jeg samler, så vil jeg jo helst selv. De må gerne sådan sætte en enkelt brik i, men med at sortere sådan noget, det vil jeg også helst selv, for så ved jeg nogenlunde, hvor brikkerne er henne. Der er nogen, der pusler, når de samler puslespil, men det gør jeg ikke. Jeg samler dem. Jeg støvsuger aldrig, før puslespil er færdigt. Alt kan godt blive tømt. Støvsugerpose. Alt. Altså, om dagen bruger jeg cirka 4 timer, og tiden flyver meget, når man sidder med sådan noget. Altså, ud af de 950, der har jeg samlet 500 i hvert fald. Jeg køber mest. Jeg sælger ikke så mange. Det er jeg ikke så god til. Jeg siger ellers, at jeg skal ikke have flere, men jeg købte så sent som i mandags. Der købte jeg 3. Og der hænger så det eneste puslespil, jeg har, der er hængt op. For det gør jeg normalt ikke. Men det er et, jeg har fået mine børn med mine børn på. Så det får lov at hænge. Mine, de står heroppe, hvor der er varme altid. Så jeg er sikker på, at der ikke sker noget med dem. Dem, jeg havde i kælderen, de mugne simpelthen. De var bare til at smide. Jumbo, Bluebird, Ravnsborg og Smith. Det er nok dem, jeg går allermest efter. Bjørn Vinblad og Matador, de er blevet rigtig populære. Altså Bjørn Vinblad, han har lavet flere serier, og de koster mellem 75 og 125 kroner stykket. Og jeg har dem alle 4. Øst, vest, syd og nord. Altså jeg har jo været heldig. Jeg har jo købt puslespil i genbrugen, der ikke har været pakket op. Bjørn Vinblad har jeg købt for en 20'er. Jeg vil tro, jeg også har givet en 20'er for det her. Det er åbenbart et røverkøb. Man kan jo håbe på, at sælger er ærlig og sige, at alle brikkerne er der. Og hvis så ikke brikkerne er der, så kan man jo så håbe på, at de siger, om så går handlen tilbage. Det er bare ikke alle, der gør det. Men jeg køber hos nogle bestemte, og der har ikke været nogen problemer. Det her, det er lidt specielt. Der er vi lurer på brikkerne. Og jeg har aldrig set det værk før eller siden. Altså det næste, jeg gerne vil samle, hvis jeg kan finde pladsen til, det er på 54.000 brikker. Jeg har også nogle frække nogle, men dem tror jeg, vi skal lade være.